Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så går vi i gang nu med spillet, hvor vi kan risikere for flødeskum i hovedet. Jeg har gjort en kan. Håber ikke, at det bliver mig. I slet ikke mere make-up på. Jeg skal næsten ikke dreje på den der. Jeg har altså ikke... Og ja, jeg håber faktisk, det bliver Natte, der får mest flødeskum i hovedet. Det kunne være så sjovt. Men se med på den her video, det bliver så sjovt. Nej, jeg kan ikke huske reglerne, men jeg ved ikke engang, hvad spillet hedder. Det hedder Pie Face. Pie Face. Ej, det ser sjovt ud. Jeg har spillet det sammen med pigerne på et tidspunkt. Ja. Eller med Malle i hvert fald. Ja. Jamen, så vidt jeg husker, så gælder det om at være først til at nå 25 point. Og vi starter med at dreje på denne her. Ja. Og så, nu lander den på 3. Ja. Så kan man... Så kan man sige, jeg drejer alle tre gange, ja. Hvis man tør det. Ja, fordi når man drejer her ved siden, så kan man risikere for flødeskum med hovedet, og hvis man klarer den, hvad så? Så får man 3 point. Oh. Til gengæld, hvis man får den i hovedet, så får man ingen point. Men hvordan skal man kunne huske, at man har fået 3 point, når jeg ikke får noget af dig? Jeg får ikke nogen point i hånden af dig. Jamen, dem holder man selv styr på, ikke? Okay. Kan man huske det? Nå? Man kan også sige, at jeg tør kun at gøre det én gang, men så får man altså kun 1 point, ikke? Jo. Men vi kunne også lige tage en blok papir, en kuglepind og skrive ned. Ja. Cool. Ja, det glæder du dig. Må jeg tørre seriøst, ikke? Tør du ikke? Nej, jeg har jo bange for at dreje på den her. Ja, men jeg var faktisk også bange for at dreje på den. Jeg tør ikke, for det er lige i hovedet. Nej, man bliver faktisk lidt bange, ikke? Ej, det bliver så sjovt nu, det. Og de der, de er rigtig gode. Nå, hvem starter? Mor. Skal jeg starte? Om hvad hvis jeg får det i hovedet seriøst, Thomas, i min makeup? Så får vi det på video. Okay, nå, jeg starter. Ja. S, T og N. Okay, jeg starter. Er du klar? Ja. Hvad siger den? 5. Ej! Tør du tage 5? Nej. Må man selv bestemme? Ja, ja, men hvis du siger, at du kun gør det 3 gange, så får du kun 3 point. Men til gengæld får du det i hovedet, så får du ingen point. Jeg vil bare have 1 point. Så siger du bare, at du kun tager ikke gør det en gang. Okay, okay. Men så vinder du det, ikke? Okay. Jeg tror ikke, jeg skal filme det. Ellers så får du... Jo, du optager. Nå, vi er klar. Hvor mange gange tør du? En gang. Og jeg har aldrig prøvet det før, når jeg altså for det hoved. Jeg håber ikke, man bliver ramt med den der skovl. Det gør jeg. Skal jeg gøre det nu? Ja. Ej, jeg er bange. Jeg er faktisk bange. Nej, jeg er bange. Okay, tag det sammen, Sanne. Kom så. For fanden, mand. Nu gør jeg det. Så skal væk fra dig selv. Ej. Okay. Vi jeg hjælper dig lige med nogle vådservietter. Hvor er der nogle vådservietter? Skal? Vi ligger på bordet. De er på bordet, skal. Hvor du bliver ved med at tage mere ud. Ej, skal det går altså ikke. Ej, jeg må vaske mig. Du skal ud og vaske dig. Okay, hvorfor kan jeg være med den her? Så fik jeg vasket mig, og jeg er tilbage igen. Og vi er klar igen. Hvad er det? 2? Ja. Ej, jeg tør godt tage 2. Ej, nej, det er jo forfærdeligt at få det der i øjnene. Jeg kan slet ikke se noget ud af mine øjne. Jeg tager 2. Ej, det er nervepirrende. Ej, hvor er du heldig, Thomas. Nadia venter på dig. Værsgo, Nadia. Ej, Nadia. Kan man dreje på begge 2? Ja, ud mod dig, fra dig selv. Ud fra dig selv. Jeg tror ikke, det er sjovt. Det gælder om at få først 25 point. Nej, der er mange point der. Jeg tager kun 1. Gælder det om at få 25 point hurtigst? Ja. Vi skriver ned. Og Nadia tager kun 1. Okay, det gjorde jeg også. Nadia. Man er bange, ikke? Kom nu! Ej. Det var tæt på. Jeg tror, er det over til mig nu? Ja, kun ja. Oh my god, Nadia. Kan du rette sig selv en tjeklik? Ej. Jeg skal altså ikke kende mig. Jeg er lige ude at vaske alt det der. Det er ikke sjovt, at Thomas og Nadia var færdig at grine. Nej. Hvis I går med de her huller til. Nej. Jeg skal trække mod med. Ja. Nå, nu er det min tur igen, og vi krydser fingre for, at jeg ikke får det øjne igen. Nej, det gør vi ikke. Jo, det gør vi. Ja, du drejer bare. Jeg drejer. Ikke 5 igen. 5? Åh. Du behøver ikke tage alle 5. Nej, jeg tager. Du bestemmer selv. Er du den eneste, der har point? Ja, jeg har 2 point.
Okay, jeg tager to gange. Du tager to gange? Du skal ikke gribe af det. Det kommer 100% ikke til at lykkes det der. Jeg mener seriøst, jeg gider ikke have det i hovedet igen. Så er det simpelthen det dårligste spil, jeg har taget mig til. Hvis jeg startede ud med at alt min make-up og ind i øjnene. Ja, det så vi. Det så også sjovt ud. Der gør man ikke for underholdningsskyld. Nå, jeg tager to gange til dig. Ja. Ja. Nej, det er blød. Du har sørget mig for det ind i øjnene, ikke? En. To. Ej, var du heldig. Ej, så det er. Ej, var du heldig. Så min to. Det er et godt spil nu. Nu er det et rigtig godt spil. Thomas, det er din tur, ja. Fem. Ej, du får hele tiden fandt på en kram, så er du ikke nogen tøs, dreng, vel? Jeg tør kun en gang. Ej, han tør kun en gang, Nadia. For helvede, så er det dig, ja, så er det dig, der får den. Eller er det vokset? Ja, hvis ikke jeg får den, så er der i hvert fald en god chance for at løbe til mig. Nadia, nu skal du være nærværende. Oh. Nadia, så er det dig. Jeg synes ikke, det er sjovt. Jeg får den jo nu, det ved vi jo. Ja, vi skal have lidt underholdning. Hvad fik ja, du? Ja, jeg tager en gang. Vil du gerne have noget point? Jeg fik to point fra, Nadia. Ej, det er så ubehageligt. Og man får det bare som sand ind i øjnene. Ej, det er altså ikke sjovt. Det var godt, jeg ikke to gange. Ja. Så var det mig. Og Nadia, du er nødt til at sige sådan, jeg skal have et billede til min forside. Nej, Nadia, er det okay? Jeg synes, det værste er, at man får det ind i øjnene, Nadia. Jeg kan ikke rigtig se noget. Ej. Jamen, så er det jo din tur, skal jeg. Ja. Nadia, hun er lige ved at vaske sig, og så er det min tur, og jeg drejer lige på skiven. Nadia, vi drejer, fordi vi skal snart have nogle børn. Ja. Fire? Ja, jeg tager kun to gange. Okay. Hej, Nadia. Fik du vasket ansigtet? Jeg synes, det er så det går ind i øjnene. Ja, jeg har også lige noget med. Altså, jeg havde sådan, jeg kunne slet ikke se ud af øjnene. Jeg kunne ikke have mascara på i dag, for så er det gået helt galt. Jamen, det har jeg. Hade jeg. Hade, ja. Nå, det er mig, Nadia. Jeg skal have to gange. Ja, nu må hun sgu fyre igen. To gange. Jeg håber det ikke. Ej. Er... Jeg er bare glad for, at man ikke bliver ramt af hånden, så du siger klask. Ja. Var det en? Ja. Ej, du klarede den. Godt. Godt. Så er det min tur. Hvad er der galt? Er du okay? Ja, det er nøj. Jeg tror, jeg er død. Nej, du dør ikke skat. Thomas? Står der tre? Vil du gerne tage tre? Han vil gerne tage tre, Nadia. Ja. Nadia, du ser også. Hvis ikke jeg får dem, og jeg så får en til det andet øje, så kan jeg slet ikke se noget. Nej, nu får Thomas. Han ser også bare så smiley-agtig ud, Nadia. Kan vi ikke sige, at vi stopper at spille, når alle har fået en? Nej, vi skal spille lidt videre. Kom nu, du. Ej, Nadia! Ej, Nadia, det er vildt provokerende, at den bare krykker over til dig. Ja, kom nu, skat. Jeg har så fået det. Hvor mange gange har jeg fået det? Jeg ved, den her var. Var det en eller to gange? Nej, en gang. Kun en gang. Så er dig nu det. Jeg tager kun en gang. Fire gange. Mads, jeg tør så kun en gang, Thomas. Thomas, du gør det. Thomas. Ej, Thomas. Du sendte den over til hende igen. Lige i øjnene. Ej, Nadia. Ej, det er lige på næsen. Ej, Nadia. Hvorfor er det mig hele tiden? Det ved jeg da ikke, skat. Ej, hvor er du uendelig. Ej, det er godt spil, det her. Ej, Nadia. Ej, hvor er det sjovt. Ja, det. Også mig. Bare vent, det bliver nok der næste gang til os. Nej, det tror jeg ikke. Ej, det er altså for grineren. Nadia, man, der er 0 point. Man kan altså ikke have sådan et spil uden at grine. Det er simpelthen for sjovt. Det er morsomt, og nu er det jo din tur. Okay. Du putte bare en lille smule flødeskum på, men det er også sjovt lige at ramme øjnene. Okay, tak Thomas, det er rigeligt. Sådan der. Det er rigeligt. Og mens Nadia er lige ved at vaske, så skal det se, hvor klokken er. Den er 15, så dig og Nadia skal faktisk snart op og hente børn. Ja, skal vi. Så spændende. Om I får flødeskum med hovedet. Du må sige første 10. Jeg har 6 point. Ja, for den der først får 10 point, så det stopper vi spillet, ikke? Ja, aftale. Det var sjovt, Nadia. Ja, det var sjovt. Det er bare... Har du fået flødeskum ud af næsen? Jeg synes, det værste, at det ind i øjnene. Kan I huske, at der er Thomas for grønbetændelse? Ja. En gang vi spillede noget andet. Det var fordi, du puttede mel, og vi skulle finde mønter med munden, og så du skulle spille. Du bliver sådan et, der er modløs. Det er en anden prank, vi havde. Kan du huske det, Thomas? Ja. Vi skulle finde mønter. Den ligger også på hyggehjørnet. Ja, det er rigtigt. Det var faktisk meget sjovt. Men den det er rigtigt. Se. Den ligger også her på hyggehjørnet. Jeg havde klistret øjnene helt uge efter. Ja, det var forfærdeligt. Ja. Men I det her øje, jeg kan ikke skylde det her øje endnu bedre, for jeg har jo det her øje nu. Ja, man kan godt få en betændelse af det. Ja, det kan man sagtens.
Vi skal ikke overbetale til 21. når vi skal mødes med vores fans. Nej, det er rigtigt. I City 2, i legetøjsbutikken Kidshop klokken. Kids Cool Shop. Kids Cool Shop i City 2 i Tostrup. Fra 12 til 14. Ja. 12 til 14, og vi håber at møde så mange af vi håber, at vi ser jer alle sammen. Ja, vi rigtig kan snakke. Nå. Nå, vi skal ikke snakke så meget. Vi kan ikke snakke. Nej, du skal ikke snakke. Tre, jeg gør det kun én gang. Du tager det én gang. Ej, Susanne, nu er det din tur. Og Thomas har ikke prøvet nu. Nej. Thomas, der skal. Jeg gider ikke Thomas, hvis jeg får. Kom så. Nej. Nej. Nej, nu får vi ham. Nå, så er det Thomas. Han skal have den nu. Du skal ikke have mig tredje gang. Nej, det er som om han gemmer den til dig, Nadja. Fem. Sin fem. Så tager fem gange, Thomas. Jeg tager fire, fordi så har jeg vundet. Du må lige fortælle, Nadja, hvad vi har ændret reglerne. Vi ændrer reglerne. Fordi mig har ikke, at vi gjorde det. Nej. Ej, men vi skal snart have en børn. Ja, det er fint. Vi spiller til 10, og jeg tager 10 point. Hvis ikke jeg får min hoved, så har jeg vundet. Fordi så har jeg ramt 10. Okay, så må vi heller ikke vide til mig. Nej. Nej. Men det kan godt være, at jeg skulle tage 3 måske. Tag 3. Vi skal lige have lidt mere spil. Hvorfor skulle jeg sige det? Tak, Nadja. Jeg lyver bare. Nu skal du kræfter med hatten. Kræfter. Nu kommer den. Nej, Nadja! Hvor er det heldigt. Men det er nummer 4. Jeg elsker det spil. Ej, Nadja. Det er for fedt. Det er ligesom, du gemmer ham til Nadja. Jeg håber, den er til dig. Hvis det her det er nummer 4, når han ville have taget 4, hvis ikke jeg havde sagt det der, ja, så har han fået den. Hvis jeg drejer nu, og jeg får den, så er det meningen, at han skulle have haft den. Ja, men det ved jeg. Ej, jeg har 4, jeg tager kun 1. Okay, altså, sige, hvis du får nu. Din mor har 5 point, du har 0. Ja, det er sgu da, fordi jeg bliver ved med, for det er et ord i hovedet. Ej, du bliver helt hisse, Nadja. Og det er altså ikke særlig sjovt. Det er mere hisse, hvis jeg var det, der kunne nu, fordi Thomas der siger, at han vil tage 4. Ja, og så fik du ham til at tage 3. Ja, fordi så havde jeg faktisk fået den til sidst. Ej, det. Nej. Ej, jeg hørte ikke noget. Du er nødt til at gøre det op. Nej, glæd. Jeg kunne ikke høre det. Du så godt, jeg gjorde det, ikke, Thomas? Nej, jeg var faktisk færdig at grine til jer. Jeg gjorde det. Jeg sagde op mit liv. Jeg gjorde det, men jeg gør det langsomt, og så siger en klik til sidst. Er det på Guds ord? Guds ord, jeg gjorde det. Okay. Så tror jeg på det. Hvis det er på Guds ord, så... Og nu er det mig. Nå, skal ind. Du skal lige snore på den der snortop der. Nu tør jeg ikke at tage en med. 5. Tager du 5? Nej, jeg tager en. Jeg tager heller ikke mere end en. Nej, heller ikke mig. Jeg har allerede formet til. Jeg er klar, det var jeg. Jeg lugter fedt i hele hovedet. Fløde? Det er fløde, jeg lukker. Ej, det kommer til at lukke, det er fløde. Jeg kan lukke fløde hele tiden. Ja. Nå, jeg er klar. Ja. Det sidder sikkert også op i næsen. Og... Ja, det er klar. Kom nu. Tænk, hvis man går op i munden. Har du rejt i munden? Ja. Hvad vil jeg da? Ej! Du skal have den. Har vi lånt i øjnene? Det er som om, jeg har det inde i øjnene, Thomas. Jeg har virkelig gjort det ene øje. Ej, jeg skulle have taget 4. Ja. Så er jeg jo vundet nu. Ja, det har jeg gjort. Nu får du den i smasken i stedet for. Desværre. Nu kan det være, at du lige får lov at prøve det, som vi andre har været igennem. 3, ja. Nå, jeg sparer med 1. Nå, gør det. Sjov. Nej, nu fyrer den. Nej, den, er, den går sikkert videre til Nadja. Ja, det gør den ikke. Nu kommer den. Vi alle sammen skal prøve det. Den kunne jeg ikke høre. Sagde den ikke noget? Skulle du have 3 gange? 1 gang. Det var det. Jeg vundet. Ej, vi kører videre til. Nej, jeg har vundet. Okay, vi må ellers stoppe nu. Vi skal have en børn. Ej, det var skide sjovt. Det var bare så sjovt, og nu er der ikke mere. Ej, du må da ikke slippe min kamera. Nå, men vi siger farvel fra Sande Cykelhjørne, og tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Hele 3 videoer kom på i dag med denne her. Ja, vi finder det snart igen, så Thomas også skal prøve at få det hoved. Jeg fik det 2 gange i hovedet, fik det slet ikke. Ja, jeg kunne godt have tænkt mig at prøve det. Vi kommer til at spille det her så sjovt igen. Fordi det var for grineren. Ja, nu vil jeg lige gå ud og fjerne min øjenbetændelse. Også mig. Ja. Og husk, der er hele 3 videoer på Sande Cykelhjørne i dag, og husk at abonnere, så bliver vi så glade. Ja. Og tak fordi I så med. Tak fordi I så med.